Så. Vil du lave introen? Hej og velkommen til dagens video. I dag skal vi spille noget CS. Det er nemlig rigtigt. Det er lidt tid siden, vi har lavet en video her på YouTube Video Gaming kanalen. Så i dag så tænkte jeg lige, vi vil hit it off med noget god gammel CS. Med Rise, det er altså lang tid siden, jeg spiller CS. Ja, det er også lidt tid siden, jeg har spillet. Men jeg tror sgu stadig, jeg har det. Jeg tror stadig, at jeg kan lave nogle clutch. Jeg tror ikke, at du laver det eneste clutch. Okay, hvis den her video bliver redigeret ordentligt, ikke, så kommer den til at redigere sådan noget foreshadowing. Fordi hvis editoren ikke gør sit job, så får han sgu nogle, nogle slag så af sin slavemaster. Bare lige at Bagli tolererer ikke noget racisme her. Vores editor er ikke sort, Bagli. Ej, vores editor er ikke lunde. No. Okay guys, nu er vi simpelthen inde i gamet, og jeg har lige min AVP Safari Mesh her. Hello team, how are you doing? What's up guys? Okay, I wanna go. I will go A. Purple, fuck off. Kan jeg lige få the one taps? Au, oj, jeg fik one tappet guys. Okay. Bro, mit webcam kan overhovedet ikke tage det, det lagger alt for meget. Jeg tror simpelthen, jeg køber den her Desert Eagle, som Assad han faktisk har givet mig det her skin. Har jeg givet dig det der skin? Nej, egentlig ikke. Og de har simpelthen kastet en smoke, så der er ikke super meget jeg kan gøre. Jeg kunne se hvad jeg laver. Ja, bum, der fik jeg lige en guys. Og jeg ramte ham. Bager. For helvede. Woo, så I det der headshot, boys? I got them fast reaction, boy. Hvorfor skal du gøre det så underligt? Ja, fint nok. Men prøv lige at se det her. Nu har jeg nemlig en granat og en smoke. Det tror ikke, du kan forestille dig, det jeg tænker mig at lave. Der. Bum. Hvad fuck er det for en smoke? Help me, guys. Hvorfor skyder han ham ikke? Er han flippin' fat svag? Yellow, why you don't shoot him? Ja, ham. Okay. I throw the lokkegranat at A. Fake flash? Ja, men det er dumt, fordi de er her alligevel ikke engang. I think mid. For helvede! Lige sige, han ikke laver deagle play. Det er så typisk. Man, you noob, fuck you, bitch. Okay, guys, jeg tror vi prøver deagle playet igen her. Put the fries in the back. Der er ikke nogen, der gider sig helt at lave deagle play, fordi du kan ikke finde ud af det. Okay, fint nok. Watch me. Holder lige øje her. Siden det smoker, så kan jeg højre peak her. Okay, hvad så, mand? Prøv at se, om du kan få hans AK, hvis han har en. Det kan jeg ikke. Du er alt for tyk, mand. Det har intet at gøre med, at jeg er tyk. Skal jeg vise dig, hvordan man laver deagle play? Okay, fint nok. Du er faktisk et fucking svin. Altså, hvorfor fuck skyder du mig? Så tænk content. Hold du på, hvad er det content, bror, man? Jeg må ikke spille CS. Se guys, jeg får killet her. Fuck. Oh my fucking day, altså. Skal jeg lige gøre det igen? Hvad så? Ja, der gik jeg lige kill amok. Okay, I go B now. Hvis han clutcher, så giver du mig en kniv. Nej, jeg gør ikke. Du kan få en flad, man. Okay, nu laver jeg et sindssygt play. I rush ramp. Safety. Boom. I go mid. Let me get ace, let me get ace. Don't kill him, don't. You fucking noob. Alright, I go mid again. Nobody fucking asked, bro. Oi. Woo! Let's go, guys. Okay, guys, let's go B. Green, where you from? Green, where are you from? Brother, you are not green. Pills. Oi! Du er 17, man. Han dræbte hans mate. Ja, ligesom du gjorde tidligere. Okay, guys, nu tror jeg, vi kører Desert Eagle-strategien igen. Hvad? Purple, what are you doing? Oh my days, lilla. Purple, do something. What? Hvad? Han hacker jo. Guys, buy Mac-10, go rush A, okay? Rush A, no stop. Throw nade, rush A, we can win this, we can end this now. Let's go. Jeg smukker stairs. I flash again. Jeg flasher også, kan jeg godt? Så Nice. Jeg er helt hvid. Fuck. Oh shit. You guys got this. Come on, yellow. You can do it.
For your family! For everyone you love! For the whole universe! If you do this, you will save us all and we'll be... Oh shit, man. Fuck. No, let's go B, let's go B. Oh, okay, one van. The last one's van. Nice. Alright, Cap. Er du klar til det her? Køb en AK. Det våben, du har råd til. Udstyr, og så går vi B, og så gør vi det. Everyone go B, okay? Så gør vi det fandme. Jeg er med Vi dig. gør det for vores moderland. Gør det nu. Jeg har faktisk et andet moderland end dig. Vi gør det for vores familie. Gør det for alt og alle, vi kender. Vi vinder det her game, okay? Kom nu. Okay. Vi kan godt. Som det hele på spil. Der er en nade her i apartments, men fint nok. Fint nok. Pis. Fuck. Hvad var det, han sagde? Fuck. Jamen, jeg bliver nødt til at købe Deagle. Jo, vi kommer til at tabe. Ej, det er fint nok. Assad, nu har vi en Deagle, og nu laver vi det allermest epic play nogensinde. Jeg går af, jeg smukker stairs, du smukker et eller andet noget. Ja, jeg går til en smoke. Nu bliver det lidt svært. Hvad så? Shit, der er en til. Okay, så jeg har steppet og ventet lidt tid, så de måske tror, jeg roterer. Hvorfor det siger du? Der var så lidt tid tilbage. Okay. Nu går jeg helt amok med Sword Off. We're gonna throw the whole game. Take 2 med Sword Off. For der er en af dem, der går på mit hoved. Ja, men jeg tror stadig, jeg har det. Jeg tror stadig, at jeg kan lave en clutch. Jeg tror ikke, at du laver en eneste til. Okay, hvis den her video bliver redigeret ordentligt, så kommer jeg til at redigere sådan noget foreshadowing. Du sagde, at du troede, at jeg ikke laver en clutch i det. Ja. Du har bare et klip til det der, da du sagde, at du ikke troede, jeg ville clutch. Cause Okay. I am that guy. Okay, fint nok. Jeg giver dig dit moment. Skal vi lige vinde der, Cap? Nu fik jeg lige lidt energi, så jeg tror sgu vi har den, Cap. Lad os gøre det, mand. Og jeg connector. Okay. Har du nogle call-out, Jeg Cap? var lige ved at dræbe mig. Der står en jungle. Oh shit, okay, one side. Så. Fuck. Ja, okay. Bare safe. Du har ikke nok tid. Jeg har ikke Ja, noget at save her. Du gør det sgu for playet. Det er fair. Gør det for content. Det er der. Nej! Pis! Jeg gjorde det for Guys, jer, guys. Guys, we got to win this. Ja, Nice, tak. bro. Det står sådan, at det er alt eller halvt nu. Fordi vi kan enten vinde hele gamet, eller vi kan få den uafgjort. Øj, vi har den sgu. Shit, han døde til ilden. Hvor, jeg ved ikke, hvor den Ja, tak! Ja, tak, mand! Vi gjorde det, guys. Vi vandt. Jeg blev 4-kløver-morderen. Jeg fik Silver Elite Master. Hvad? Hvad fik du? Jeg fik silver 4, jeg er jo meget bedre end dig. Ja, okay, fint nok. Skal vi lige lave en auto? Så, guys, så blev vi simpelthen færdige med gamet, og det gik virkelig godt. Vi vandt simpelthen. Så derfor vil vi bare gerne sige
Ja, Tak fordi I virkelig så. godt. Hvis I godt kunne lide det I så, guys, så må I gerne smide et like og subscribe, for at vi kan lave flere videoer. Og hvis vi rammer 1000 subscribers her snart, så laver jeg en giveaway på Assads hus. All Fun and Games, så synes jeg faktisk, I skal gå ind og subscribe til hans kanal. Han laver masser af godt content, og ja. Ja, super. Og vi ruller op. Hej. Ses, guys.